Hej hej, velkommen til første søndag i advent. Den første af i alt 4 videoer, som jeg vil lægge op her hver søndag i december. Øh, Den første med det her tema, hvorfor står du der, hvor du står? Udfordringer, drømme og dybe årsager. Øh, Men først og fremmest, velkommen til. Jeg hedder Mads, jeg er fysioterapeut og coach. Jeg arbejder hver dag med mellem 35 og 55 år, der gerne vil tilbage i form, ud af nogle smerter, at have den her energi tilbage, som de har mistet hen over årene. I dag, der, øh, der går vi lidt dybere ned og prøver at finde ud af, hvorfor man står der, hvor man står, ikke? Øh, der kan være nogle ting i livet, som gør, at du tager de her beslutninger, og ikke kommer i mål med dine drømme. Så det er dem, vi skal prøve at grave lidt efter. Formålet med videoen, det er ligesom, at du kommer til at tænke lidt over, hvad er det, øh, hvad er det, der gør, at du tager de beslutninger, du tager, og hvorfor er det, du ikke er lykkes med, hvis du nu har forsøgt at prøve at leve lidt sundere og dyrke lidt mere motion, hvorfor er det, det ikke lykkes? Der kan være nogle ting i din opvækst der, for eksempel, som gør det. Så det er formålet med videoen, det er, at du ligesom kommer til at tænke lidt over, hvad fanden er det? Hvorfor lykkes jeg ikke helt? Så der er lige et par spørgsmål til sidst, sådan, som du lige kan prøve at stille dig selv, og så tænk lidt over det inden næste video. Øhm, Videoen her, den er til den her målgruppe her. Mænd, cirka mellem 35 og 55 år. Der har en eller anden form for smerte. Det kan være en gammel knæskade, man har fået i noget fodbold, man spillede engang. Så ondt i lænden, fordi man sidder rigtig meget nede på arbejde. Det er sgu ikke så hårdt fysisk arbejde altid længere. Så hvis man har et eller andet kontorarbejde, så kan det godt være, at lænden den brokker sig lidt over det. At man kan have lidt ondt i skulderen, fordi man nu har båret rundt på 1, 2, 3, 4 babyer efterhånden. Og så alle de her smerter, de har medført, at man har skulle miste noget af den energi, man havde før. Man skulle ved at være drænet lidt, ikke? Og fordi man ikke får bevæget sig nok, så er der også kommet lidt ekstra kilo på, som man ikke lige drømte at have på siden der. Manglende motivation, disciplin. Det er ikke sikkert, at man mangler motivationen en hel masse. Det kan godt være, at den er der alligevel, men disciplinen til at få gjort noget ved det, den er sgu svær at finde frem. Sofaen, den kravler op på ryggen af dig hver gang. Så det er det der med sådan lige at få hanket op i sig selv og få gjort noget ved det, så det virker. Det kan være svært. Det kan også godt være, at man har prøvet nogle gange at starte på et eller andet øh, med at spise sundt eller dyrke noget mere motion, og så er man lagt for hårdt ud simpelthen, så man stopper igen efter en uge, 14 dage, fordi man kører sur i det kun, og lever af bulgur og salatblad, eller ja, hvad det nu kan være, ikke? Eller for meget motion på en gang. Nu løber på mandag løber vi 4 gange om ugen, ikke? Og så ender det jo med, at man får ondt et eller andet sted, fordi man lagde for hårdt ud. Så man har måske prøvet, men man stopper igen og igen, ikke? Det bliver ikke holdbart i længden. De typiske udfordringer, jeg ser, det er det her med, at man har en eller anden form for begrænsning man har nogle smerter et eller andet sted, som begrænser dig i at være mere aktiv. Øh, og altså, det er lige meget, hvor det er hen i kroppen, men der er måske et eller andet, der gør, at du ikke lige kan løbe den tur, eller du ikke kan spille paddle, fordi så får du hold i lænden, ikke? Og så har man den her alt eller intet mentalitet. Man siger, på mandag, der rykker vi fandme. Så kører vi motion, vi kører salat, måtter, smider al slækken ud, og så kører man 110%, og så går der 7 dage, så er man helt flad, ikke? Fordi det er satan edme ikke særlig sjovt. Øhm, og ellers så er det svært i dagens Danmark, ikke? Så har man det her med, der er arbejde, der er børn, der er sindssygt mange arrangementer i børnehaver og i skole, så man har fandme svært ved at finde tiden til det. Man har svært ved at se, hvor man lige skal finde de der 30, 40, 45 minutter til at være aktiv 3 gange om ugen. Øhm, og en kæmpe udfordring, det er det her med, at man ikke har en eller anden form for plan, når man går i gang med noget. Man har ikke struktur på,
hvad det er, man skal. Man går bare i gang. Og det er ikke særlig smart. Det er det samme, hvis nu du for eksempel skal bygge et eller andet derhjemme, ikke? Du skal slå en carport op ude foran, og tænker, "Nej, ja, nu sætter jeg bare nogle pæle i jorden, og så smider vi et tag på, og der skal være en eller anden form for byggetegning, ikke? Det er det samme, hvis man skal træne op til et eller andet, så skal der være en eller anden form for plan. Mandag, onsdag, fredag gør du det og det og det, ikke? Så bliver det mere holdbart i længden. Og så det her med for mange råd. Det er skide godt, at man kan søge alt frem på internettet med, hvordan gør man det, hvordan gør man det. Men der er simpelthen, det stikker i øst og vest. Altså, så kan du se en på Instagram, der siger, nu skal du kun spise kød og æg. Og så næste video siger de, du må ikke spise æg og kød. Nu skal du kun have bulgur. Så det er svært at finde rundt i. Også med træning. Altså, nu skal du træne på den måde, nu skal du træne på den måde, nu skal du lave CrossFit, nu skal du lave noget andet. Og hvad fanden skal man så vælge? Så det kan også være mega svært at finde rundt i. Øhm, Nu har vi snakket om de her udfordringer her. Der følger som regel en eller anden form for drøm med. Så det er det her med, hvad er det, man gerne vil? Drømmene. Man vil gerne af med de her skide smerter. Eller i hvert fald have færre af dem, så man kan blive mere aktiv. Man vil gerne have noget mere energi. Man drømmer om at være energisk og ikke gå kold kl. 14, 16, når man kommer hjem. Og så bliver jeg nødt til at sige til ungerne, du må gå ind og lege selv, for jeg er fuldstændig drænet. Ikke? Jeg skal lige have noget kaffe. Så man vil gerne have noget energi i hverdagen til, til også at bruge på dem, der betyder noget allermest. Ikke? Så må man gerne tabe sig. Måske 5 kilo, måske 20 kilo. Det kan også være, at der er en eller anden form for løb, man gerne vil træne op til. Eller bare, at jeg kunne godt tænke mig at kunne løbe 5 kilometer igen. Det kan jeg ikke lige nu. Eller et eller andet specifikt løb. Et 10 kilometer løb, halvmarathon, en marathon. Øhm, og så kan der være en drøm om bare at få styr på hverdagen. Så der er noget overskud. Fordi hvis hverdagens pligter, stå op, få børnene op, gå på arbejde, hente børnene igen, hjem og lave aftensmad. Det her skide hamsterhjul, ikke, man kører i. Hvis det er det, der tager al energi, så er der slet ikke, så er der ikke overskud til noget af alt det sjove også. Og måske vil du egentlig bare føle dig som dig selv igen. Du har tabt dig selv hen ad vejen her. Der var, det var måske lidt sjovere, dengang du var 25. Så du vil bare gerne have den der følelse af, at det er dig selv igen. Øh, Den vil du gerne have tilbage. Så det kan også være en drøm. Så nu skal vi prøve at grave lidt dybere. Vi skal dybt, dybt, dybt ned. Så hvorfor står du egentlig der, hvor du står? Hvorfor er du ikke kommet i mål med de her drømme, som du har? Øh, Det kan være noget i forhold til din opvækst. Øh, den måde, du er blevet opdraget på, i forhold til en sund livsstil, kost, motion, hvordan dine forældre de så på det. Også bedsteforældre. Altså, hvordan har det hele været, dengang du voksede op? Hvordan er kulturen i forhold til det med at spise sundt? Er det, at man lige lægger en lille smule salat til burgeren, eller hvad? Det er sådan helt den der tilgang til det, ikke? Og også i forhold til, altså, vil du køre alle steder hen, fordi at du boede langt væk, eller tog man cyklen, eller hvad gjorde man egentlig? Og så er der noget i forhold til den her kultur, sådan med altså forventningerne også i forhold til, hvad er det manderollen er i det her? Er det ham, som går på arbejde tidligt om morgenen, kommer hjem sent om aftenen, hiver pengene hjem, forsørger børn og konen, øh, og så må han egentlig selv komme i anden række. Hvordan er forventningerne i forhold til det? Øh, Der er også noget i forhold til det her sådan med det her sådan arbejdskulturen, arbejdsbelastningen. Øh, at det er ligesom det, der kommer først, ikke? Nu knokler vi 40 timer, og så kommer det andet i anden række.
Og også i forhold til familien egentlig, at det her med, at nu skal vi skynde os hjem og hente ungerne øh, hjem og lave mad. Så det er ligesom de der pligter i hverdagen også, som kommer i første række. Og dem har man svært ved sådan lige at skubbe lidt til side, så tænke lidt på sig selv. Så man glemmer lidt sig selv og sin egen behov i det her. Der er slet ikke tid til at tænke over sig selv. Der kan også være noget med, at man har forsøgt før. Man har nogle af de her tidligere nederlag. Man har forsøgt med et eller andet. Træne op til et eller andet. Det lykkes ikke. Jeg bliver skadet hver gang. Jeg prøver at træne op til en maraton. Så er det nok bare, fordi min krop ikke kan holde til det. Eller noget sund kost, og så går man død i det hver gang. Så det lykkes bare ikke. Så lader vi bare være. Der kan også være noget i forhold til nogle nederlag, altså da man var helt ung, i forhold til det her med motion og sådan noget, at det lykkes bare ikke for en, så er det nok ikke, så er det nok ikke mig, der skal være sådan. Men ofte, så er det også det her med, at man mangler ligesom værktøjerne til at lykkes med det. Lidt ligesom den her carport, jeg snakker om før. Hvis man, det kan godt være, at man har stolperne og spærrene, men hvis man ikke har en skruemaskine og en sav, og kun kan bruge strips og gaffatape, så bliver det kan godt være, at den holder i 14 dage, den der carport der, men den holder sgu ikke i længden. Så det handler om at have værktøjerne til at finde ud af, hvordan får man det her til at lykkes på lang sigt. Så det er egentlig ikke dig, der som sådan er noget galt med. Det er planen, det er værktøjerne til at lave en god plan. Så du mangler jo heller ikke, viden, du ved godt, hvordan man skal gøre. Også med carporten, du ved godt, den skal have 4 ben og et tag. Det samme med også med, du ved godt, hvad der er sund kost, hvad der ikke er sund kost. Du ved også godt, hvad der skal til for at få noget mere motion. Du ved bare ikke, hvordan man får det struktureret, så det virker. Og få det til få det tilpasset hvad kan man sige, dit liv, som du står med lige nu. Så nogle af de der spørgsmål, du lige skal stille dig selv, også i forhold til at grave lidt dybere, det er med, hvad er det, du virkelig savner i hverdagen, i dit liv lige nu? Hvad vil du gerne lave om, hvis du kunne? Der er ikke nogen drømme, der er for store. Hvor vil du gerne være om 1 år? Eller 2, 3, 4, 5 år? Hvordan vil du gerne være, når du bliver 40? Eller? Det er meget godt at have det her sådan lidt langsigtede mål. Og så skal man selvfølgelig også have nogle delmål. Men find ud af, hvor vil du gerne stå? Vil du gerne bare blive ved med at køre i den samme åndssvage rille nu her? Hvordan fanden ser det så ud om 1 år, ikke? Og hvad betyder noget for din familie? Både i forhold til jeres hverdag, men også hvordan du har det. Hvad betyder noget for din familie? De kan jo godt se, at du ikke måske trives skide meget, og du går hele tiden og snakker om, jeg vil fandme gerne løbe det halvmarathon, men der sker ikke noget. Og hvem er det, du som person gerne vil være? Både over for dig selv, men også over for dine børn. Hvad er det for en far, du gerne vil være? Og hvad er det for en mand, du gerne vil være for din kone? Prøv at stille dig de her spørgsmål her. Så, så når du har tænkt lidt over din opvækst og gravet lidt dybere i dig selv her, så forstår du, hvorfor du agerer, som du gør. Hvorfor er det, jeg ikke er kommet i mål med de ting? Hvad er det, der er dybt ned i mig, i min opvækst, min kultur, min tilgang til det at være mand og alt det her? Når du finder ud af det, så kan du finde ud af, hvordan du kan ændre på det. Hvad er det for noget, du skal lave om op i dit hoved, for at du kan tage de rigtige valg? Det var den første video af de alle 4 adventsvideoer, jeg vil lave til jer. Hvis du har nogle spørgsmål til den første her, eller hvis du vil have min hjælp allerede nu, så skriv til mig. Skriv en mail. Skriv til mig på Facebook. Så svarer jeg så hurtigt jeg kan. Og ellers så kommer der en video igen næste søndag. Så vent tålmodigt. Så tager vi næste.